Halløj folkens, halløj folkens, halløj folkens, og velkommen til endnu en af mine danske kampagnevideoer i Case Clicker. Inden jeg går i gang, så vil jeg lige sige, at det der med at køre jackpots, det der med at køre jackpots inden, kommer ikke til at ske den her uge. Og det er der en grund til. Grunden til det er, at jeg startede en ny serie op, som hedder Jackpot Journey. Man kan godt se den, selvom man ikke er engelsk, fordi jeg snakker bare en lille smule i starten på engelsk, eller så er der jackpots resten af tiden. Og det, som serien handler om, det er sådan set, at jeg har byttet min mest værdifulde genstand væk til stickers, til klistermærker, og så har jeg solgt resten. Og så prøver jeg på i den her uge at se, hvor langt jeg kan komme ved kun at køre jackpots, om jeg lidt ligesom bliver tør på items, fordi at det bare går rigtig skidt for mig, eller om jeg ender med at have rigtig fedt inventory igen, fordi jeg er rigtig heldig i jackpot. Så det kører jeg hele den her uge, og det betyder også, at jeg optager hver eneste jackpot, både dem jeg taber og dem jeg vinder, og så synes jeg ligesom ikke rigtig, jeg kan tillade mig at stikke nogen af dem ind her. Og så det var bare sådan en kort forklaring, og ja, lige her ovenover mig, der er ikonet til den video. Eftersom jeg har rigtig meget universitetstid i morgen, så får jeg nok ikke tid til at gøre den klikbar, men den er der altså i min Case Clicker playliste, og den har faktisk også sin egen playliste. Men det kan I jo tjekke ud, hvis I gerne vil. Hvor er vi nået til? Det er vel i virkeligheden det store spørgsmål. En ting jeg er nået til, det er, at jeg er blevet super forkølet, og der er det danske efterår jo bare helt fantastisk. Det betyder, at jeg kommer til at pause videoen en gang imellem, for lige at klare det, som det nu skal klares med sådan en næse. For sådan en, den har altså sin helt egen vilje. Men vi skal have penge, og det skal vi, fordi Master Guardian 2 koster $75, som vi ikke har. Og det er sådan set ikke det eneste, vi ikke har. Critical Chance 4 her koster $150, det er også en ret god handel. Bravo kasser mangler vi 8 kasser at åbne, og ellers så er det $500. Så det, der er min plan i den her video, det er lige at ninja 8 kasser, og så at farme sådan små $1000 går ud fra, så vi lige kan få hævet de her opgraderinger ind. Så det bliver den her video sådan i det store hele. Så lad os lige få ninjaet de der 8 kasser der med det samme, og så få hamstret pengene ind bagefter. Og jeg prøver at køre med to hænder her, bare lige for at øge hastigheden en lille bitte smule. Om ikke andet, så er for at øve mig i at bruge min venstre hånd, så jeg kan blive hurtigere i fremtiden til at klikke. Ikke fordi jeg er så utilfreds med min klikkehastighed, men der er altid plads til forbedring. Og der er også plads til forbedring i forhold til det med at tælle, fordi det har jeg glemt. Så nu vil jeg lige gå ind og se, hvor mange vi har. Vi havde 9. Det var ikke helt dårligt. Men lad os da lige få de første spæde mønter her, i forhold til at åbne de kasser der. Og det er jo så 2,5 gange 8, så det bliver $20, vi skal bruge til det her. Og der er ikke nogen grund til at farme mere end det, fordi vi skal have vores clickstreak op at køre, for at vi kan få mange penge. Og det kan vi lige så godt bare gøre, når vi ligesom, altså jeg kan selvfølgelig godt bare køre 1020 nu. Vi kommer ikke til at køre nogen opgradering. Lad os bare gøre det. Lad os bare, nu kører vi. Så åbner vi kasserne til sidst. Jeg prøver lige at finde ud af, hvordan jeg skal holde mine fingre, for at det kan være effektivt for mig. Det er lidt nemmere for mig på min iPhone, der har jeg et lidt bedre klikområde. Der er sådan lidt for meget omkring plads her. Men vi prøver at køre igennem sådan her, så ser vi, hvordan det ender. Det er jo ikke fordi $1000 er så forfærdelig meget. Jeg havde tænkt på at køre de 150 først, så vi kunne få crit-chancen for at få dobbelt. Men nu tror jeg, nu kører vi bare igennem. Det er sikkert hurtigere at fortsætte med den combo, vi bygger op nu, i stedet for at få de 150 og så starte forfra. Det er ret overbevist om, det er. Så det er sådan, det bliver. Så nu kører vi lige sådan en lille tuspas ind. Sådan nummer 8 kasser. Og køber en masse opgraderinger. Jeg synes altså ikke rigtig, det fungerer for mig at klikke på den her måde. Jeg tror lige, jeg vender den her en lille smule. Sådan der. Ja, det var meget bedre.
Det fungerer meget bedre for mig. Det er lidt mere ligesom at klikke på min telefon. Mindre udenom snask, jeg kan ramme ind i, og det er kanterne på iPad'en her, der driller mine hænder, når jeg klikker. Så det her, det fungerer bedre. Der har jeg ikke lige så meget, jeg kan støde ind i. Så skal man jo finde ud af, hvad der fungerer for en. Og det her, det fungerer helt klart bedre for mig. Det vil sikkert også gøre, hvis jeg klikkede herop. Det er simpelthen, den er for bred på den anden led, til jeg effektivt kunne klikke. Og ja, der tænker jeg bare, der må alle jo prøve sig frem og finde ud af, hvad der fungerer for dem. Det er sikkert meget, meget forskelligt, hvad man synes, der er fedt. Nogle klikker med tre fingre, nogle klikker med fire, nogle klikker kun med to, nogle med en på hver hånd. Der skal man finde ud af, hvad der fungerer, hvis man godt lige vil klikke $1000. Altså, jeg synes ikke, det er så voldsomt meget, men jeg kan godt forstå, hvis man klikker lidt langsommere, end jeg gør, så kan man godt synes, det tager rigtig lang tid, især fordi det kan være rigtig kedeligt. Men det er også en af grundene til, at jeg faktisk optager alting her. Det er ligesom, hvis nu man tænker, man ser den her episode, så kan man jo sidde og klikke pengene imens. Det behøver man jo ikke rigtig at kigge på sin iPad, eller sin Android device, eller sin iPhone, eller hvad det nu er, man har. Det kan man jo godt sidde stille og roligt og klikke, imens man måske ser sådan en episode her. Men mindre selvfølgelig, man ser episoden på samme, selv samme device, så er jeg godt klar, og så er det lidt noget. Det kan jeg så ikke lige. Der har jeg ikke lige nogen tips. Jeg ved ikke, om man kan splitte en skærm på de her devices og gøre to ting på en gang. Det kunne jeg ikke forestille mig. Det kan være, at der er nogen, der kender nogle ninja tricks. Det gør jeg desværre ikke. Men faktum er, at den langsomme del, der hvor det går rigtig sløvt, den er allerede overstået, fordi vi er over 2,5 i komboen. Vi vil sige, at pengene bare kommer hurtigere og hurtigere og hurtigere ind fra nu af. Indtil vi ligesom når vores max combo. Og så får vi det selvfølgelig ikke hurtigere end det. Men det er også først nu her, at vi rammer de $150, altså det vi skal bruge til den nye crit opgradering. Så det at stoppe her vil være virkelig at skyde sig selv i foden. Fordi det er altså det er halvdelen af comboen, man så vil smide på gulvet. Så det er meget hurtigere at tjene pengene efterfølgende. Den der halve procent for crit, den er selvfølgelig vigtig i længden, men lige her og nu, der er vi bedre tjent med lige at vente lidt med den. Det er sådan, jeg tænker om det. Man kunne også godt have valgt at sige, okay, lad os vente lidt med de der Bravo-kasser der, det er faktisk $500. Og så bare lige køre lidt videre med breakout kasser. Men jeg tror faktisk, at jeg måske oven i købet gerne vil have de kasser, der hedder CSGO Weapon Case 1. Fordi jeg synes måske ikke helt, at jeg fik det udbytte af Bravo kasserne i min engelske kampagne, som jeg gerne ville. Der var plads til flere kasser end det. Især fordi, at der er en mulighed for at ligesom complete hele samlingen, hvilket giver 50 gratis kasser. Så jeg tænker lidt over, om vi også skal have den, der hedder CSGO Weapon Case 1. Men det skal jeg skal lige regne lidt på det og se lidt på de items, man har mulighed for at få, inden jeg sådan træffer en færdig beslutning. Så de bliver i hvert fald ikke købt i den her episode, selv hvis vi har pengene til det. Bare fordi jeg vil godt lige være sikker på, at jeg synes, det er en god idé sådan mere langsigtet. Lidt fjollet at brænde pengene af på det. Det er den ene del. Den anden del er, hvis man ikke synes, den er en fed kasse at have, man kan ikke rigtig fjerne den bagefter. Og så kan det være, at I sidder der og tænker, jamen, hvorfor skulle man have lyst til at fjerne kassen? Jamen, det er fordi, vi kommer til at bruge kasserne ved at klikke for dem, ligesom vi har gjort indtil videre. Men jo flere kasser vi putter ind i systemet, jo mindre chance er der for at få de dyre kasser. Så lige nu kan vi kun få én kasse, breakout-kassen, og den får vi jo så hver gang. Når vi unlocker Bravo-kassen, så får vi faktisk en Bravo-kasse cirka hver fjerde gang, med mindre vi tilføjer flere kasser. Så hvis man putter Falcon Case ind, og Chroma, og Huntsman, og hvad det ellers alle sammen hedder, så ender man med kun at få en Bravo-kasse, sådan en hver 16. eller en hver 32. gang. Så er det altså ikke sjovt, hvis man skal klikke sig til, når man godt vil klare den samling. Så det er faktisk noget, jeg har testet en del og brugt rigtig meget tid på. Og fundet ud af, at det er altså ret smart at
at have den sammen med Breakout dernede. Hvis man kan lide at gøre det på den måde. Der er rigtig mange, de køber bare kasserne. Og så er det selvfølgelig fuldstændig ligegyldigt, hvad man har dernede. Men helt klart, jeg kan anbefale, at man køber Bravo-kasserne først. Klarer hele samlingen, får sin 50 gratis, og så kan man rykke videre til den næste samling, hvis man godt vil have flere forskellige. Så man simpelthen tilføjer de mest sjældne kasser først, og så kan man tilføje Phoenix-kasser og CSGO Weapon Kasse 3, og hvad de ellers alle sammen hedder, når man ligesom har klaret de dyre kasser, og man synes, man har de skins derfra, man gerne vil have. Så nærmer vi os 4,5 i combo, og har vores 400 bucks. Det er jo en dejlig ting. Ja, det er så. Det er desværre også her, hvor min næse begynder at sige, at den vil til at pusses, og det er lidt et problem for mig. Ikke fordi jeg kunne sagtens pusse min næse, og så gør sådan noget samtidig, men jeg er ikke en stor fan af at pusse næse på video. Det kan jeg lidt godt sige, som det er. Og jeg vil gerne ligesom optage hele forløbet her. Så jeg kommer ikke til at pause videoen, mens jeg klikker efter penge for at pusse min næse. Så jeg sidder simpelthen her og bider det i mig. Håber på, at den ikke har så travlt, at den absolut vil løbe det næste lille bitte stykke tid, indtil vi får hamstret de her godt og vel $1000. Så det er sådan lidt en personlig udfordring for mig. Og sidder jeg med en næse, der synes, den har travlt. Men hvis jeg lige pludselig holder op med at klikke meget, meget hurtigt, og videoen den bliver pauset, det kan I selvfølgelig ikke se den gøre, men at der så ikke er nogen combo bagefter, så er det simpelthen fordi, at der var ingen anden udvej. Og så er det jo selvfølgelig bare ærgerligt i forhold til comboen, men sådan er det. Sådan er det. Jeg vil have optaget alt, hvad der sker. Der skal ikke pludselig ske noget mærkeligt. Og pludselig så var der et hak i videoen, og så havde han $10,000. På 1 sekund. Sådan leger vi ikke. Har vores max combo på 5 nu. Og det er jo her, hvor det virkelig gælder om at få så meget som overhovedet muligt ud af det at klikke. Fordi vi kommer ikke til at kunne få flere penge end det her, før vi har opgraderet yderligere. Og for at opgradere yderligere, ja, så skal vi simpelthen have flere penge. Så jo mere man overhovedet kan få sig selv til at klikke, mens man er på de her 5x, jo bedre er det. Så i virkeligheden vil det godt gå meget mere end 1000, fordi det kommer bare til at gavne os rigtig, rigtig meget, hvis vi har flere penge. Lige nu der handler det udelukkende om en ting, hvor langt jeg klikker, det er min næse. Det er trist, at det skal være næsen, der bestemmer over både spil og video og hele multiausen. Sådan er det altså, når det danske efterår det begynder at trænge sig på, og det invaderer ens privatliv på den måde. Det er der ikke noget at gøre med. Så er vi i hvert fald på de 650. Vi har i hvert fald råd til at købe Bravo-kasserne, åbne 8 kasser og købe opgraderingen. Så det er jo et skridt på vejen, men det der bare ligger i det er, at vi skal åbne rigtig, rigtig, rigtig mange flere kasser. Det er 1500 kasser, der skal åbnes, før vi er Global Elite. Så jo flere penge vi ligesom har, jamen altså, jo mindre skal man farme penge i fremtiden, jo mere kan de næste episoder handle om at åbne kasser og finde kasser, og ikke at klikke efter penge. Og eftersom vi allerede har den her rigtig lækre 5x combo, så er det jo fjollet ikke at få så meget ud af den som overhovedet muligt lige nu her. Ikke fordi det tager ikke så lang tid at bygge en 5x combo op. Det synes jeg ikke i hvert fald, men når nu man optager det på video, så er det måske sådan lidt spildtid at gøre det igen og igen og igen og igen. Det bliver ikke mere spændende næste gang. Er det jeg mener. Men nu er vi da nået til de 750, så det var næsen kæmper, men indtil videre så vinder jeg. Nu må vi se hvor meget længere den her kamp den skal fortsætte mellem mig og min efterårs næse. Ja, jeg ved godt det er et meget spændende emne at have her i videoen. Og så kan vi jo sidde og sympatisere lidt, hvis I har efterårsferie. Og I godt vil have lavet noget fantastisk fedt, men I også er ramt af det danske efterår. Måske bare ligger derhjemme med et tæppe eller en dyne eller et eller andet og tænker, ej, hvor er det helt også bare uretfærdigt. Så er I altså ikke de eneste, der har det sådan. Den store forskel er, at jeg har ikke efterårsferie på universitetet, så det er rigtig ærgerligt, at mine unger fri,
min kone er fri, og jeg ikke har fri. Føles rigtig, rigtig træls faktisk. At man så er ved at blive syg oven i hatten, det hjælper ikke på det. Så kan man så rigtig have ondt af sig selv. I må også godt have ondt af mig, men I behøver ikke. Jeg har rigeligt ondt af mig selv fra hele verden faktisk. Så er vi ved at nærme os en målstreg, men jeg skal have noget kaffe. Sådan der. Ej, hvor det er fedt, at jeg kunne holde skansen her så lang tid. Jeg var virkelig bekymret for, at vi skulle starte forfra omkring de 5 minutter. Det var super cool. Tjuh, hej, hvor det kører, mand. Ja, vi giver den bare max gas nu. Så kan der bare høvles nogle penge ind. Nothing can stop me now except my nose. Yes. Intet kan stoppe mig nu. På nær min næse. Var det, der blev sagt på engelsk? Og det er selvfølgelig også totalt uhøfligt at begynde at sidde og snakke engelsk i en dansk kampagnevideo. Det var jo netop det, der var grunden til at lave en på dansk. Det var for ikke at holde på engelsk. Men vi er ved at være i mål, og det kan jeg rigtig godt lide. Så prøver jeg bare at se, om jeg kan gå bare lidt længere. Fordi det tager ikke mange sekunder at tjene til en nøgle lige nu her. De der $2.50 der, de flyver bare nærmest ind på kontoen. Og det er sådan noget lidt andet, når man ikke har nogen combo. Så hver eneste lille bitte buck, vi kan øne nu her, vi kan tjene, er tid sparet i de næste videoer. Og som sagt, 1.500 kasser i alt. Det er en ordentlig slat penge. Og der kommer rigtig mange opgraderinger, både i forhold til at få mere per klik, og mere når vi søger efter kasser, og ja, men altså, you name it. Så det vil ikke skade lidt at have et par ekstra mønter, når vi er i gang. Ikke fordi jeg gider sidde her og klikke hele aftenen, men nu hvor den her video mest kommer til at handle om det alligevel, så er det også fjollet ikke at gøre det ordentligt, når vi nu er i gang. Så fik vi da ramt en hund ekstra. Det var dejligt. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad CSGO Weapon Case 1 koster. Om det er et par $100 også. Men det ville jo være fint at have en buffer til at købe den i den næste episode, eller et par episoder senere, når vi er færdige med at åbne Bravo-kasserne. Selvom det kommer til også at tage en hel del kasser, før vi har færdiggjort den samling. Hvor der er ikke mindre end 2 røde skins i. Der er Golden Koi, og så er der Fire Serpent. Når vi må de 250. Kan jeg virkelig holde den så længe? Det ville være fantastisk. Altså, det er ikke klikken, jeg tænker på. Det er efterårsnæsen, det hele handler om. Okay, når jeg er de 250, så er det faktisk til at åbne 100 kasser. Og det er i hvert fald nok til at køre en kampagne video eller to igennem, hvor vi overhovedet ikke behøver at tænke penge, og vi bare kan tænke på at finde og åbne kasser. Det kunne jeg rigtig, rigtig, rigtig godt tænke mig. Kom så. Og så kan vi selvfølgelig lige så godt vente med kridt opgradering også. Ej, den tager vi. Den gælder også, når man åbner kasser. Heller ikke nogen grund til at være fjollet. Vi nåede sørme de 250. Det var helt fantastisk. Og meget, meget tilfredsstillende, synes jeg. Prøv bare at køre lidt længere. Selvom det virker lidt kedeligt lige nu, så er det, som jeg har sagt, det er tid sparet i den anden ende. Men nu kan jeg mærke, at kampen er ved at være tabt for mig, så prøv at nå de 300. Yes, og så må jeg holde en lille pause. Nå, men det var fint nok. Så skal vi have åbnet nogle kasser. Og vi har 9. Og der er lidt gratis item der, det var altid rart. Men vi åbner kun de 8. Sådan er det bare. Ej, selvfølgelig gør vi ikke det. Vi åbner de 9, og vi håbner, så håbner. Vi håber på at få. Vi håber på at se vores conspiracy, som vi stadig ikke har fået, til at færdiggøre vores collection, vores samling.
Ikke fordi de 50 gratis kasser er spændende længere, men det giver noget XP. Og det er også rart i forhold til at ranke op. Det er ikke noget, vi har kigget så meget på siden starten, men det betyder ikke, at jeg har glemt det. Det bliver bare, det bliver fra nu af, så bliver det en ting, der sker efter The Global Elite. Det er super spændende i starten, hvor man kan få noget hurtigt penge til at komme i gang. Så mister det lidt sin værdi, indtil man er nået slutningen af spillet, hvor at der kan være nogle opgraderinger, der er lidt sjovere at få, eller man bare godt vil nå den højeste rank eller et eller andet. Sådan. Supernova. Supernova. Præcis. Præcis, præcis. Sådan der. Plus en. Yay. Godt så. Lad os få fingrene i nogle opgraderinger. Det kan kun gå for langsomt. Selvfølgelig starter vi med Master Guardian 2 her. Og 24 kasser fra den næste. Så tager vi vores Bravo kasser. Bare så de penge er brugt. Ja. Yeah. Krit. Man burde tage den næste krit. Sådan der. Så pengene lige forsvinder altså rimelig hurtigt. Mere kassesøgning per tab. Også god at have. Hvad kommer der ellers herop? Får vi nogle flere penge? Det gør vi der. Flere penge per tab. I sekundet er ikke spændende. Så der forsvandt, stort set alle pengene. Vi har faktisk ikke engang til 100 kasser. Men jeg synes, det ville være tarveligt at slutte den her video af, uden lige at gå ind og få åbnet en Bravo-kasse og vise, hvad det er, jeg mener. Og det er selvfølgelig den søgning her, hvor der, som nu her, dukker Bravo-kasser op. Hvilket vil sige, at kasser, der har en værdi af $30, den klikker vi os til meget, meget nemt. Så selvom det er lidt af en tough kamp at nå hertil på den her måde, så betyder det altså, at man virkelig kan få rigtig, rigtig, rigtig meget værdi for sin klik, fordi at hver fjerde kasse bliver en Bravo-kasse. Ikke så meget nyt equipment, en lille smule achievement, vi gemmer dem stadigvæk til senere. Så statistisk set er der ikke sket så meget, men vi har fået opgraderet til Master Guardian 2. Vi har vigtigst af alt fået Bravo-kasserne ind i spillet, og det er sådan den helt store milepæl. Så som altid, tusind tak, fordi I så med.